Ja, min regel var lørdag kl. 16.00, hedder det Skals på hjemmebane. Inden den her stime af sejre, han fremad røg ind i, så var det et af de eneste hold, vi havde vundet over. Mm. Men Skals er nummer 1. Det gør de. Hvad bliver det for en kamp på lørdag? Det bliver en svær kamp. Vi har spillet i Skals, og vi har vundet, men det var også svært. Skals har fået glæden og fejden og fået en del point, så de ligger nummer 1. Og vi lægger 3 point fra den på 6. pladsen. Så det er meget tæt, og det bliver en hård kamp. Efter at de to de 3 point deroppe, overrasker det sig så, at det er Skals, der ligger nummer 1 lige nu? Det synes jeg faktisk. Jeg synes ikke, jeg skal snakke dårligt om Skals. Jeg synes, der er andre hold, der er bedre end Skals, der burde ligge deroppe af. Men Skals har vist bare, hvad de er gode til, og det her at få de point, de skal have. De taber godt nok til os. Nu har jeg ikke set deres andre kampe, så de er kun overrasket. Så jeg glæder mig til at se det, men det blev en hård kamp. Men som sagt, vi spiller på hjemmebane. Nu har vi spillet 2 kæmpe kampe. Lokalopgør mod Tjøring, Vildbjerg. Der har vi bare vist det fight og det vilje at få at gå efter de 6 point. Og det har vi fået. Det er der ikke ret mange, der har regnet med. Det er kun Herningfolk, der har regnet med det. Så det bliver spændende. Hård kamp. Jeg glæder mig vanvittigt meget til på lørdag. God kamp. Tak skal du have.